Der er faktisk ret meget at komme efter her ved valget i Svanninge Sognegård, fordi man kan sætte helt op til 5 krydser. Hvem er det, der kan sætte 5 krydser i dag? Det er, hvis man er over 60 og bor i Falsled, Millinge, Svanninge. Så er der, kan man stemme både til kommunalvalg, regionsvalg, ældreråd, og så kommer det lokalrådet. Og så har vi et borgerbudget, vi skal tage stilling til, hvor at der er 2 projekter inde, som at man skal vælge. Og hvordan oplever I så, når folk har været inde og stemme til regions- og kommunalvalg? Er de flinke til at komme over til jer? I har jo en campingvogn stående her. Er folk flinke til at også komme over og stemme over hos jer? Ja, de er meget, meget, meget flinke. Og så når vi kender dem, og vi står udenfor, så taster den mand, så kommer de alle sammen. Vi har ikke set nogen det gode uden, de har været herover og stemme os. Så det er rigtig fint. Så I forventer faktisk, at I får lige så høj stemmeprocent som i kommunalvalget? Ja, næsten. Næsten, det gør vi, ja. Du har lige været inde og sætte dit kryds her til kommunalvalget. Hvem har du stemt på? Jeg har stemt på Anne Jørgensen fra Lyø. Og hvorfor har du gjort det? Det er, fordi hun vil noget for Faaborg. Og alle de andre, de vil noget for Ringe, og dem stemmer jeg ikke på. Og det vidste du, inden du gik ind? Ja, det gjorde jeg. Nu er det jo sådan, at du faktisk kan sætte op til 5 krydser. Ja, du kan sætte 5 krydser i dag. Er det til at holde styr på alle de krydser, der du skal sætte? Ja, de 3 har jeg styr på. Og nu skal du så over til borgerbudget og lokalråd. Ja. Og i campingvognen. Ja, det skal jeg. Hvad tænker du om det slik, I fik derinde? Det er udmærket. Så har du lige været inde og sat dit kryds. Ja, hvem har du stemt på til kommunalvalget? Nej, det er hemmelighed. Vidste du på forhånd, hvor du ville stemme, da du gik ind? Ja, det vidste jeg. Og hvad har været afgørende for, hvor du satte dit kryds? Det er faktisk det, jeg følger godt med i politikken. Og jeg synes, det er morsomt. Så jeg du følger, ikke... følger mere med i politikken heller end min familie, for de ser jo bare børneprogrammet. Så har I været inde og stemme til kommunalvalg og regionsrådsvalg. Yes. Hvad har I stemt på til kommunalvalg? Ja, det får du så da ved. Vidste I på forhånd, inden I gik ind, hvem I ville stemme på? Ja, det vidste vi godt. Og... Ja, det vidste jeg godt. Og hvad har været afgørende for, hvor I sat krydset? Nu er det lokale råd. Vi ved lidt om, hvem personen er. Ja. Det er sådan set vigtigere end partiet. Og nu er der jo ret meget at komme efter her i Svanninge, fordi udover de 2 krydser, I lige har sat, så kan I stemme både til ældrerådet og til lokalrådet og borgerbudget. Ja, ja. Er det til at holde styr på alle de 5 krydser, I så kan sætte? Det var jo godt, der var folk derinde til at dirigere med, hvad vi skulle, eller hvor vi skulle. Ja, det skulle da være svært. Ja, ja. Og hvordan det slik, I fik derinde, hvordan var det? Det smagte vi på. Ja, det ved jeg det nu, for det, jeg har det her. Jeg har ingenting. Jeg må have til kaffe, så. Jeg må have til kaffe, ja. Klokken er nu 11:30, og der er fuld gang i valget her i Svanninge Sognegård. Hvordan ser det ud med valgdeltagelsen indtil nu? Vi kan sige, at i forhold til valgdeltagelsen, så er stemmeprocenten på 21,11. Så det har været rigtig pænt fremmøde her i formiddag. Og hvordan er det i forhold til tidligere? I forhold til tidligere er det lidt flere, vi har haft igennem her i formiddag. Hvor meget betyder det, at I havde åbent den ekstra time i morges, altså hvor valgstedet åbnede allerede klokken 8? Jamen, vi havde 56 igennem den første time, og umiddelbart er det svært at sige, om de ikke vil være de samme, der var kommet klokken 9, fordi man kan sige, i forhold til dem, der skal på arbejde, så er de fleste jo mødt klokken 8, så det har nok ikke givet så mange flere, end at dem, der plejer at komme klokken 9, nu er kommet klokken 8. Der har været et par enkelte, som har haft deres børn med, og som på den måde har ønsket at udsprede det demokratiske budskab med at kunne have børnene med til stemning. Eller stemmeafgivning. Og nu er Svanninge jo et af de steder, hvor der virkelig er noget at komme efter. Altså hvis man er over 60, så kan man sætte op til 5 krydser her i dag. Oplever I, at det også er med til at måske trække nogle ekstra til, at man også kan stemme til ældrerådet og borgerbudget og lokalrådet? Altså jeg ved ikke, om det trækker specielt mange ekstra til, men vi har i hvert fald indtrykket af, at det giver stor opmærksomhed. Og der er mange, der spørger til både at kunne få lov til at stemme til ældrerådet og til lokalrådet allerede, når de træder ind i stemmelokalet. Husk, du kan følge kommunalvalget hele dagen, aftenen og natten på fyns.dk
og på Facebook-siderne Vores Forborg og Nyt om Midtfyn. Og vi sender live fra Valgcaféen i aften, både på Fyns.dk og på de to Facebook-sider. Jeg tror, vi lige skal bukke den en gang til, så kan den ikke, ja, desværre ikke komme i. Det er godt nok, det er rigtig større sejnrøv, når vi skal have den op, men sådan er det jo.